her. Jeg har købt sådan en mystery box hos Westside, sådan en Westside mystery box. Som jeg tænkte, at vi kunne lave en lille unboxing af herude, ude i det fri. Start med at kigge på kassen. Super flot kasse. Jeg ved på, når man er medlem af den der Westside fangruppe, der er et link til den i beskrivelsen, så vil man se, at folk de er lidt forarvet over den her måde, kassen er blevet sendt på, fordi man havde forventet, at den her kasse ville være inde i en anden kasse, fordi at selve kassen har måske også collectability. Det er ikke så, det går jeg ikke så meget op i. Og det er faktisk også sådan, at jeg har faktisk heller ikke, jeg har faktisk ikke rigtig så mange Westside disk selv. Ja, altså, jeg har de der fire harps, 4 eller 5 harps, men det er faktisk det eneste Westside disks, jeg har, som jeg kaster med. Jeg har måske nogle liggende derhjemme på hylden, men der er måske noget interessant i den her kasse her. Om ikke andet, så er det jo noget, som du måske kan bruges til lidt salg, og det kan være, at jeg giver en enkelt eller to disks væk, men lad os kaste ud i det. Kaste os ud i det. Og nu har jeg sikkert min adresse sammen frem flere gange, mens jeg har siddet og drejet den her kasse her, så det kan godt være, der kommer til at være lidt blurriness over den. Den er købt hos Lat 64 Store i Sverige. Så den kom sådan relativt hurtigt. De har selvfølgelig skulle sende rigtig mange pakker ud sådan lige på samme tid. Men hvis vi starter med at kigge i kassen her. Vi kan lige prøve at hive den her op, så kan det måske være, at I kan få et lidt bedre look. Så kom kameraet lige op og stå lidt bedre måske, sådan så man har en lidt bedre chance for at se, hvad der foregår nede i kassen. Så folder kassen ud her, der starter det ud med at være sådan en packing slip, hvor man får at vide min adresse, hvordan den er shipped, item description, the Westside box, thank you for shopping with us, if you have any questions, please do get in contact at 64 Factory Store. Så kan vi starte med lidt derovre. Så den allerførste disk, og det er måske faktisk en, som jeg selv kunne være lidt interesseret i at kaste med. Det er den her Westside Hatchet, som skulle være en letvægtssag. En understabil fairway driver. Næsten samme tal som Furion, som jeg jo kaster rigtig meget med i forvejen. Dog lidt mere flippet. Jeg tror, den er -2 i turn, så vidt jeg kan huske, tallene kommer til at stå på skærmen her i den ene side. Jeg har prøvet at kaste med en et par gange, hvis I så vores Lost and Found Challenge, så ville I kunne se, at jeg prøvede at kaste med en der, og selvom det var en lidt unfair sammenligning, så var det et meget godt sted. Den vejer 174 gram, den her, at den er trygt til, hvis du lige hiver den ud af posen igen her. Jeg må se, at stampet er i hvert fald i tre farver, nogle grå toner, noget grønt og noget brunt. Så rigtig, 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 rigtig flot disk pakket i en pose. Det virker også som om, at det er den disk, som folk har været mest interesseret i. Den og så nogle af de andre hernede. Så ligger der et klistermærke. Westside Discs. Med logoet fra nogle af deres kendte disk. Der er en harp blandt andet, og der er en Underworld, og King, og Queen, og Sword, og Stag. Det er sjovt, jeg kan navnene på dem, men jeg kaster ikke rigtig med dem selv, ud over harpen selvfølgelig. Så ligger der en shield. Det dufter meget godt. Hvid shield med det her flotte røde stamp på. Der er ikke lige trykt en vægt i, hvad jeg lige kan se, men kommer i noget, jeg ved faktisk ikke, er det noget medium plast? BT medium. Så er der en Boatman, ligner det. Også rigtig flot. Hvid i. Og jeg ved ikke, hvad Westside kalder deres, hvad de kalder deres transparente plads. Men det er der sikkert nogen i beskrivelsen, der kan fortælle mig. Og ellers så kommer det til at stå på beskrivelsen her. Sammen med flightnummerne på disken selvfølgelig. Men rigtig, rigtig, rigtig flot, stamp her. Så ligger der en Adder, og den har jeg set. Det er en prototype disk. Som jeg har set, der er rigtig mange, og det hedder måske VIP. Det hedder nok, jeg tror det hedder VIP, det plads der faktisk. VIP eller Tournament, et eller andet. Men en Adder,
som er en, jeg tror, den distance driver, så vidt jeg lige kan huske, men der kommer til at stå nogle tal her til venstre for mig. Og ja, super flot. Meget, meget fin profil. Og der er lidt, det er svært at se, men der er lidt, der er ligesom sådan nogle striber ude fra midten, hvor man holder den rigtigt i lyset. Meget, meget, meget flot. Så ligger der en Tursas, eller Kraken hedder den på engelsk. En midrange. Meget, meget, meget flot. Der har været et par stykker igennem Lost and Found på dem her. Jeg har aldrig prøvet at kaste med dem selv, så jeg ved ikke helt præcis, hvordan den flyver, men den minder meget sådan i profilen. Der minder den meget måske om en rock fra Innova eller en Jøte fra Kastaplast. Og jeg forestiller mig også, at den flyver lidt. Den flyver lidt derhenad også. Måske i driver inden, så er den i nærheden af en river, men ja, en fin midtvind her. Så til allersidst, så er der en nøglering. Og de skulle vist nok også komme i forskellige versioner. Jeg har fået en Queen nøglering. Jeg ved ikke helt præcis, hvad der er for bagsiden af den, om der er et Westside logo på den. Jeg har ikke lige umiddelbart brug for en nøglering, så jeg lukker den ikke lige op. Det er åbenbart også et samme objekt det her, fordi der er allerede nogen, der har præsteret at ødelægge dem. Så det kunne være meget sjovt at have sådan en liggende. Men det var simpelthen den her mystery box fra Westside. Og jeg skal måske lige selv prøve at kaste med en eller to af dem. Måske en eller to af dem, jeg har liggende i Lost and Found. Jeg mener i hvert fald, at jeg har en Tursas liggende lige i øjeblikket. En almindelig stockstamp Tursas, som jeg måske lige skal prøve at kaste med. Og er den interessant, så kunne det måske være, at jeg selv skal prøve at kaste med en selv. Ellers så er den her måske en prime kandidat til en giveaway her for juli måned. Jeg tror ikke, jeg har fået lavet nogen Patreon giveaway for juli. Vi kommer til at lave en større giveaway også for de almindelige YouTube-seere også, eller YouTube-følgere. Så stay tuned for det. Og ja, hvis du er interesseret i at se flere af sådan nogle unboxing-videoer her, flere videoer det hele taget, så tryk subscribe ned i hjørnet dernede, like den her video, share, subscribe. Hvis du selv har købt en Westside Box, så kunne jeg da godt være interesseret i at høre, hvad du har fået, og hvad du synes om diskene. Jeg synes i hvert fald, at de her penge de virker til at være godt givet ud i hvert fald. Det er god kvalitets plastik, flotte stamps, og måske er der noget af det, jeg rent faktisk kan finde ud af at kaste med. Jeg havde personligt selv lidt håbet på, at det måske var en harp i den, fordi ja, en harp kan man altid bruge, ikke? Men sådan er det. Lad mig høre, hvad du synes, og så ses vi simpelthen bare derude. Hej!